Hej, hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der tænkte jeg, at det er, hvad hedder den her dag? Det hedder skærtorsdag, det er skærtorsdag i dag. Og det er påske under corona-lockdown, så det vil sige, at man må ikke så meget. Så jeg tænkte, at jeg ligesom ville tage med i vores påskedag. Lige nu der er vejret virkelig skønt. Der er ikke sådan vildt varmt mange steder, men lige her i vores baggård er der. Så dejligt, fordi at der sådan er ok lag, og solen bare varmer, så det er virkelig, virkelig skønt. Jeg har lige sat mig ud totalt glammed op. Vi skulle lige skyde et billede. Jeg har, kan man se det, grimme strømper i klipklapperne, that is behind the scenes. Jeg har en kop kaffe lige der, og så har jeg min bog her, som altså folk har gjort så meget grin med, fordi den har stået på min ønskeliste i så mange år. Og jeg har ikke fået den før til jul i år, som så sidste år, ikke? Jeg har ikke turt gå i gang med den, fordi jeg har ikke, altså, jeg har ikke lyst til at være færdig med den. Fordi når jeg bare sådan lige har scrollet igennem den og læst bag på den og læst om den, så virker den bare så god og så sjov og bare sådan lige noget for mig. Men nu tror jeg, at den beslutning, at jo hurtigere jeg faktisk egentlig kom i gang med den, jo hurtigere kunne jeg også læse den igen, hvis det var. Så nu sidder jeg hernede i solen, drikker en kop kaffe. Vi har lige skudt nogle billeder herude til syn for alle vores naboer, så jeg har sikkert fået sat godt grin af mig, der sidder herude helt glam, men det styrer de jo selv. Jeg nyder det. Ja, nu vil jeg nyde det lidt herude. Så vi ses bare. Okay, det er nu blevet lidt senere. Jeg satte mig ind, fordi at solen forsvandt ude fra baggrunden af. Den er sådan mest ude om formiddagen, og så har jeg bare siddet og set lidt Gossip Girl. Nu har vi besluttet os for at gå en tur, og jeg tænkte, at jeg lige ville vise jer, hvad jeg egentlig har på i dag. Jeg har den her skjorte på. Den er fra Nord, og så har jeg de her halskæder på. Jeg aner faktisk ikke, hvor de er fra. De er bare nogle, jeg har. Det er bare sådan nogle falske perler. De her øreringe i fra H&M. Mine solbriller fra ASOS. Så har min den her nye jakke på. Den er fra Mutin. Sådan tror jeg, man siger det. Jeg ved det faktisk ikke. Og mine Zara-bukser med bælte. Og mine Zara-støvler, hvor jeg sådan har tukket bukserne ind. Jeg ved ikke helt, om det er mig. Men lidt cool er det. Og så har min Calvin Klein taske på. Og nu vil vi ud og nyde det gode vejr lidt mere. Og håbe på, at det ikke er alt for koldt steder, hvor det blæser. Det håber jeg virkelig ikke. Men uanset hvad, så skal vi i hvert fald ud og bevæge os lidt. Jeg tror, vi har gået rundt i cirka en time nu, for at finde et supermarked, der er åbent, og der er ikke rigtig lige noget. Så nu sidder vi herude foran et sted, hvor man kan få sushi. Hej, kom man til dig. Sushi. Og fordi der er 50%, de har om 10 minutter. Hvad var det, jeg gerne sige? Jo, og så mødte vi sådan en mærkelig mand, der kom hen til os, bare for at diskutere omkring ligestilling. Jeg ikke mene, at mænd havde samme ligestilling som kvinder. Så og han gik sammen med os rigtig, rigtig længe. Vi kunne ikke helt slippe af med ham, men nu er vi sluppet af med ham. Nu venter vi på Sushi. Hun har den samme jakke som mig, kan du se. Hun har bare taget pelsen af. Ses! Hello! Nu er vi kommet hjem. Vi droppede sushien, fordi man skal sådan sidde i kø udenfor jo. Og folk de fattede slet ikke, at folk de sad i kø, så de snød bare foran. Og man skulle sådan vente til klokken, den var 8, for at man kunne få sin sushi, og folk de kom, og sådan, så stillede de sig sådan i kø, som om, at nu var de bare først til at komme ind. Og altså noget, der de gider bare ikke. Det må de selv styre. Jeg gad ikke blande mig, jeg gad ikke være hende den sure, som sagde, hallo. Så vi gik på McDonald's i stedet for det gad ikke. Ja, det her blev bare lidt galt. Så vi har købt McDonald's mad og milkshakes. Det er altså også godt. Er det ikke det? Måske det er blevet lidt koldt nu, men det er sådan, det er. Nu vil vi spise i sofaen. Se Suits. Nej, jeg tror, der er Paradise i dag, når det er halvdag. Hvis der er Paradise, så vil vi se den nye afsnit Paradise. Og ellers så ses vi bare. Hello. Det er nu fredag i påsken. Og jeg sidder i det samme setup, som jeg gjorde i går. Men med et lidt andet look. Men herover er det præcis det samme. Kaffe og den samme bog, men jeg er lidt mere afslappet i dag. Jeg skal lige træne lidt senere, forhåbentlig, hvis jeg kan tage mig sammen. Og ellers skal jeg i hvert fald lige bade og have noget almindeligt tøj på.
Men jeg tager den lidt langsomt i dag, og lige nu der nyder jeg bare solen herude med en kop kaffe og min bog. Fordi der er bare så dejligt, og det er med at nyde den, mens den er her. Solen er ved at være væk herude. Jeg sidder helt oppe ved muren. Jeg ved ikke, om I sådan kan se, hvis nu lige vender jeg hernede. Ej, to sekunder, jeg vender lige om. Skyggen, den er ved at være herhenne. Der er ikke meget tid tilbage. Så nu tror jeg bare lige, at jeg vil nyde den sidste tid her lidt. Jeg har smidt striktrøjen forresten, fordi at så varmt er der. Det er fucking dejligt. Og der tror jeg ikke, der er mere end sådan 15 grader eller sådan noget. Men så fordi der er læ, så virker det bare meget varmt, og det er så skønt. Mm. Godmorgen. Så blev det lørdag. Jeg ser lidt træt ud, men det er faktisk ikke i morgen, det er formiddag. Og vi blev vækket af postbud i nat, og han bankede så hårdt på døren, at jeg blev så bange, fordi jeg troede... Nej, i morges. Det var super meget i morges. Jeg troede, at han stod ude foran soveværelsesdøren, og ikke ude foran hoveddøren, fordi det lød så hårdt, så jeg blev helt vildt bange. Men vi er nu gået på jagt og åbner sådan en ny surdejsbager her i Aalborg, som vi gerne vil ned og have noget morgenbrød fra, formiddagsbrød eller noget mere. Og så vil vi gerne ned og se, om der er sådan en kaffebutik, der hedder Kronen, om de har åbent i dag, fordi de vil gerne have en helligdag i dag. Fordi de laver rigtig god kaffe, og så kunne vi lige få noget frisk kværnet kaffe med hjem. Så er vi kommet hjem med kaffe, der er kaffe her i, og te til Anders. Anders vil gerne have noget chili-te. Jeg lader lige te. Nej, vi tager lige te med. Nu skal vi have kaffe og morgenbrød. Jeg er virkelig sulten. Jeg er næsten helt dårlig, så sulten er. Og godmorgen. Der. Så har vi også købt morgenbrød hos den her surdejsbager, og det glæder mig egentlig til at smage. Så er der serveret. Bollerne er stadig lidt lune. Det er så lækkert. Ja, og vi havde i går der så vi faktisk ikke så meget af vores flok, men jeg sad der udenfor, og så gik jeg ind, og så havde vi fredagsbar med Anders' kammerater. Så derfor står der lige stadig terninger her, og så bestilte vi mad fra Volt, så gik vi i seng. Vi vil spise morgenmad nu, og så ses vi! Anders, han ligger der og læser. Og jeg har hentet TikTok i den her coronatid, så jeg kaldte lige på mig og sagde, at der kom vand ud af badeværelset. Jeg synes, det er super sjovt. Jeg skal nok lige, jeg filmede det, jeg skal nok indsætte det her. Anders, prøv lige at komme. Der kommer vand ud af badeværelset. Der kommer vand ud af badeværelset. Ja. Der kommer vand ud af badeværelset. Der er sket noget meget tragisk her påskelørdag. Vi synes, vi skulle lave noget. Andersen griner, jeg prøver ikke at grine. Vi synes, vi skulle lave noget. Så vi besluttede os for at spille 500. Jeg ved ikke helt, hvad det her det skal forestille den tegning, Anders har lavet ved siden af. Prøv lige at se, det startede ud så godt for mig. Og det handler om, at hver evig eneste gang, at Anders han blander, så får han pissegode kort, og jeg får fucking dårlige kort. Og hver gang jeg blander, så får vi sådan meget lige kort. Du snyder. Jeg er ikke Jørgens dårligste taber. Jeg er bare et meget fair menneske. Og du er ikke meget fair. Hello, it is now dinner time. Og jeg laver svamperisotto. Nu skal I se. Godt i gang her, vi har nogle svampe, som er lidt mere finkottet. Nogle svampe, som er, hvad hedder sådan noget? Lidt mere mundrette stykker. De skal på, altså de skal i retten på, tilberedes på forskellige tidspunkter, i retten på forskellige tidspunkter. Vi har noget løg og noget hvidløg, hvidvin, bouillon, parmesan, der skal rives i.
vegansk smør, og risotto-ris. Which is the best thing ever. Det her, det er seriøst. Altså, lad mig bare sige, at jeg har den bedste opskrift på svampe-risotto. Og rødvin her, det er jo selvfølgelig bare til mig, ikke? Skål. Okay, det begynder at ligne noget nu. Nu mangler vi bare... Okay, jo, det gør jeg men... Men nu mangler vi bare at få noget ost og noget smør i den her, og få stik de lidt større, og så skal de i. That is the only thing that we need. Så jeg ved godt, emnet larmer helt vildt, men se hvor cremet det her det er. Hvor er det så godt! De mangler bare lige, at de her de skal stå færdige, og så skal de i, og så er maden serveret. And dinner is served. God morgen alle sammen. Og i dag er det påskesøndag, og det er i dag dagen, hvor vi har virtuel påskemiddag i vores familie. Vi skal mødes over Zoom, og vi har dækket et fint påskebord. Jeg har gjort mig pænt klar. Vi er lige i gang med at lave frokosten, og jeg har bagt gulerodskage, som jeg lige skal lave noget frosting til. Vi har dækket et fint bord her, og så har jeg har haft på fornemmelsen, at min mor ville komme forbi og lege påske her. Og så kan jeg sådan høre noget, der pusler ude foran, og så slår det mig bare, det må være mor. Og så kan jeg nemlig høre, at det her det pusler, det er en, der lige er kommet ind, pusler med et eller andet ude foran og går igen. Og så løber jeg hen til vinduet for at se, og så kan jeg se hendes bil, den holder lidt længere væk, så hun ikke holder lige ude foran, som hun plejer. Og jeg løber ud, for jeg er sådan, det var mor! Og så stod der en kurv, og så kommer ud til bilen, og så kører hun bare. Helt ærligt, jeg havde ikke tænkt mig, og jeg havde kun tænkt mig at vinke til hende på afstand og sige tak. Men nej, men vi har fået sådan nogle fine tulipaner her stod foran døren. Eller, altså, jeg har lige puttet dem i vand. Og så har vi fået den her kurv. Prøv lige at se. To sekunder, jeg vender jer lige. Den er så fin med kaffe og slikkepinde. Og øller og vin og dansk vand. Og lakridskugler og dem her gode. Og chokolade. Og marcipan, ikke? Det er helt vildt. Det er crazy. Så tak, mor. Jeg ved jo i realiteten ikke, om det er mor, for jeg nåede ikke at se hende. Jeg så bare en bil om med hendes, men jeg er ret sikker på, det er min mor. Det er så fint! Men nu skal vi have lavet vores påskemiddag, og så skal vi have sat computeren op, så vi er klar til Zoom påskefrokost. Så er vi klar på virtuel påskefrokost. Er I klar? I er med på vloggen? Hej! Hej! I familien Heislund, vi har lavet madder. Sillemad og rejemad og sådan noget. Og gulerødskage. Anders er også klar. Ja, kan vi få noget, hvordan man deler det op? Nej, vi kan heller ikke finde ud af det. Anders prøvede også lige. Nej, jeg har altså, jeg har nu har vi skulle lige et stort skærm. Hvordan gjorde du det? Men oppe i højre hjørne, der var sådan en, der var Gallery sådan en, så Gallery. Gallery. Ja! Højre hjørne. I see. Det er godt. Kan I se det? Ja. Deler den så ikke op i lidt større felter? Jo. Perfekt. Så er påskefrokosten færdig. Vi snakkede i et par timer, og det var skide hyggeligt. Så gik mig og Anders lige en tur, for vi trængte sådan noget frisk luft, og vi var bare... Altså, jeg var blevet så træt, og jeg er stadigvæk træt efter det mad. Det var bare sådan, mæt. Nu, kagen var virkelig god, og det er en sund gulerodskage, skal jeg lige hilse at sige. Frostingen, ikke, jo, den er fin nok. Det er jo cream cheese, altså det er jo sådan noget flødeost. Det er jo ikke ligefrem det sundeste, men det er heller ikke det værste. Men jeg skal nok lige linke til opskriften, hvis jeg kan finde den. Den er nemlig rigtig, rigtig lækker. Jeg har lavet den flere gange. Og nu ligger vi bare her, eller jeg ligger her, og han kunne ikke klare, at der ikke var ryddet væk op på bordet, så det gjorde han. Det kan jeg godt klare, så jeg bliver liggende. Ja, jeg er træt nu. Jeg tror lige, jeg har en vlog, jeg lige skal redigere en What I Eat in a Day. Og så har lovet Anders, de har lavet sådan nogle koncepter til deres projekt, som de har brug for nogle kommentarer på fra sådan flere forskellige. Så det har jeg lige lovet at gøre også.
Så det tror jeg er planen nu. Jeg har sko i sofaen. Anders bliver sur, hvis han ser det. Hej, hej. Det er nu påskemandag, og jeg har faktisk slet ikke snakket med jer i dag. I dag har jeg bare siddet ude i haven, som ikke er en have, som er en baggård, og læst og redigeret en vlog, ordnet vasketøj. Så her til aften har jeg taget mig et langt, langt bad og lavet hele min beauty-rutine, som I vil se. Jeg skal nok lige link ned i beskrivelsesboksen, så vil I kunne se, der har jeg nemlig lavet en video på. Og nu skal jeg bare have mig en kop te og i seng og læse lidt, inden at jeg skal på arbejde igen i morgen. Og så vil jeg faktisk bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I har kunne lide at følge med i, hvad vi sådan har lavet, eller snarere nærmest ikke har lavet, hvor vi har faktisk ikke lavet særlig meget her i påsken under lockdown. Og så ses vi bare i min næste video. Giv jer det godt. Hej hej!